Altså, jeg får ikke spiraler i øjnene, og det gør du nu heller ikke. Og det er sådan en stok med en skurk og ild i øjnene. Du får bestemt heller ikke ild i øjnene. Jesus. Jedis. Fedt. En ikke hypnotisør. Igen noget med slanger og spiraler. Og gamle film valgte selvfølgelig også at starte hypnoseklip med spiraler og penduler. Og hvorfor fanden? Hvad fanden laver han nu? Jeg bare stoppe det, vi behøver ikke at se det igen. Altså det her, det er det, der er problemet for os hypnotisører. At selv efter kloge mennesker som James Braid prøvede at aflive den her idé om, at det skulle være noget okult, mystisk eller magisk, så tager filmbranchen og Disney og TV-branchen lige og tager det tilbage ind i den opfattelse om hypnose. Selvom den var lige ændret. Så det var fantastisk. Altså, det har selvfølgelig gjort livet som hypnotisør langt mere besværligt. Men jeg kan ikke blive sur over det. Altså det er tegnefilm. Det er tegnefilm og film. Det er ikke dokumentarer eller faktuelle dokumenter. Så. Hvis man tror alt her er virkelighed, så kan man være dårligt stillet i livet.